som i dag er taget ud for at kigge på, på vandfugle. Og er der nogen hobby i hele verden, der er kold, ulæsen og utaknemmelig, så er det at glo ud over et stormfrådende Kattegat. Men det er altså det, vi gør, og vi gør det lige nord for Risskov ved noget, der hedder Gallohaven, hvor vi kan kigge direkte ud over Aarhus Bugten. Og der står vi så i læ af skurvognen i 14 sekundmeter fra øst, og det er jo pissekoldt. Og nu gider Kåre ikke mere. Farvel! Mens vi andre, vi bliver stående. Fast, solidt plantet, Emil, han kæmper virkelig for at holde sig oppe her. Men vi håber jo på belønningen, og til sidst så kommer. Og her kommer de ud over bølgerne. Mellemkjover, som er en sjælden fugl i Danmark, der går år mellem, at vi ser dem her i Aarhus Bugten. Men i dag, der kom de altså rigtig fint. En kraftig, mørk mågefugl, der om sommeren lever af lemminger på den sibiriske tundra langt mod øst. Der har været ufattelig mange lemminger i år, og derfor har mellemkjoverne fået ufattelig mange unger. Det er dem, vi ser lige nu. Og for at I lige kan få en mellemkjover at se tæt på, så er vi gået op i Naturhistorisk Museums udstillinger, hvor vi har fire mellemkjover. Og når man kigger på dem, så står der faktisk Skudt Aarhus Bugt Hov. Så det er altså ikke nyt. Altså, jeg er godt nok begejstret for at se mellemkjover i Aarhus Bugt i dag, men det er altså ikke et nyt fænomen. Det fandtes altså også for 40 år siden. Stor rovmåge, der jager sølvmåge og stormåge og alt muligt for at stjæle byttet frem.